Her er en familie. De har købt et nyt hus, men de fryser om natten, fordi kulden falder ned på deres dobbeltseng, der står lige under en skråvæg. Håndværkeren foreslog, at familien fik efterisoleret skråvæggen over deres dobbeltseng. Og det sagde de selvfølgelig ja til. Og så gik han ellers i gang. Det var det, vi kunne se på tomografien, med at der manglede isolering herovre. Og her, hvor din kone sover, der var der masser. En indvendig efterisolering af skråvæggen er en energiforbedring, der tager lidt længere tid at lave, men til gengæld har den også en stor effekt på varmeregnskabet. Før håndværkeren går i gang, er det vigtigt at understryge taget. Men det kan han ikke gøre alene. Derfor har han fået en murer til at hjælpe sig. Vi understryger taget for ikke at få fugtproblemer ind på isoleringen, og efterfølgende så binder vi teglene fra hver tredje, for at det ikke åbner sig og får fugtskade den vej. Og så kan vores håndværker ellers gå i gang med isoleringsarbejdet. Håndværkeren bruger selvfølgelig et isoleringsmateriale, der isolerer bedre end standard. Afstanden til lægterne skal være 50 mm, så eventuel fugt kan blive ventileret væk. En tæt dampspærre vil give mindre træk i huset og derved et mindre varmeforbrug. For at sikre mod fugtskader i tagkonstruktionen er det vigtigt at få dampspærren ført rundt på hele første salen, uden at den bliver brudt. Håndværkeren er derfor meget omhyggelig med dampspærrens tætning, især mod de murede vægge og omkring ovenlysvinduer og kviste. Muren har her pudset op til lejligheden, så tømmeren kan lave en ordentlig vedhæftning af dampspærren. Se bare her. Tømmeren fører dampspærren ind på indersiden af frontspidsens indvendige efterisolering og taper den mod den murede gavl. Omhyggeligt og grundigt. Sådan. Det var det. Når du efterisolerer din skråvæg, efterisolerer du en stor del af husets klimaskærm. Det vil derfor kunne læses meget tydeligt på husets energimærke. Når du laver en indvendig efterisolering af din skråvæg, vil du få en væg, som der har en ens overfladetemperatur, og du vil derfor ikke få en oplevelse af, at der træk nogen steder fra væggen. Familien har nu fået et hus, hvor de kan sove trygt og varmt om natten, fordi kulden ikke længere falder ned på dobbeltsengen, der står under skråvæggen. Og oven i hatten har de fået et hus med mindre varmetab og mindre CO2-udledning. Men måske havde håndværkeren flere gode idéer i ærmet til familien. Den årlige energibesparelse er på 1.800 kWh og 0,4 ton CO2. Og de ekstra fordele er bedre indeklima, varmere overflader, mindre træk og god komfort i hele rummet.